Hej Anne. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan være med til konfirmation i dag til at fejre, at du har sagt ja til Jesus. Men du skal bare vide, at jeg tænker rigtig meget på dig herovre, og jeg håber virkelig, at du får en super fed og fest i dag. Min gave til dig er en video om nogle minder fra Amsterdam, som jeg håber, at du vil nyde. Og så vil jeg bare gerne ønske dig kæmpe tillykke med konfirmationen, og jeg glæder mig til at se dig om en måneds tid. Hej og velkommen til 10 ting, du kan lave, hvis du keder dig. Ja, jeg vil godt lide emne nummer 1. Det er at tage sin mobil med, og så kan man sådan også lige tage en ting med. Interessant. Som man sådan kan proppe i ørerne, ikke? Interessant. Altså man putter det ind i ørerne. Så putter man den ind i. Vildt. Ej, interessant. Det er meget vildt. Ej, meget sjovt. Så kan man høre også noget musik. Ja. Fedt. Altså vildt, det er mega smart. Så kan man også finde sådan en knap, så man kan filme. Og vi er nu nået til tip nummer 2. Det vil Katrine præsentere. For eksempel, når man har været i Tyskland, så har man jo nok købt nogle billige colaer. Og så har man jo nok drukket den, fordi at... Det gør man. Ja, det gør man. Sjovt nok. Ej, det er lidt og underligt. så kan det jo være, at man har taget sådan nogle høretelefoner med. Eller en iPod. Så kan man sidde og slå på coladåsen, og på den måde lave sit eget instrument. Hej og velkommen til 10 ting, du kan lave, hvis du keder dig. Vi er nået til tip nummer 3. Og lad os så se, hvad kan man lave med? Man kan, altså det er bare det at låne en god bog på biblioteket. En god bog, interessant. Ja. Interessant. Og så læser man den simpelthen. Nej! Jo. Vildt. Ej, interessant. Ved du hvad, Spændende. det er faktisk det, man gør. Man læser en bog. Men det kan jo også være, at man lige pludselig keder sig igen. Så kan man lege en rigtig, rigtig sjov leg med sin bog. Den går ud på, at man lægger bogen her, og så skal man gætte, hvad der er om på den anden side af bogen. Jeg tror, der er en bamse. Nå, det var det ikke. Vi prøver en gang til. Jeg tror, der er en coladåse. Nå, det var også forkert. Og så bliver man så ved på den måde, indtil man gætter, hvad der er på den anden side af bogen. Og derfor når vi også videre til tip nummer 6. Det kommer her. Ja, her kommer så tip nummer 6, hvis du keder dig. Du tager en mobil, og den er så desværre lige ved at for strøm. Det var ikke godt. Så leger du, at du ringer op. Ja, goddag, er det hos frisøren? Ja, goddag, er det hos frisøren. Hvad skulle der være? Ja, goddag, jeg vil gerne klippes. Ja, goddag, hvornår kan du komme? Ja, det ved jeg ikke helt, fordi jeg sidder i en bil. Nå, farvel. Ej, det er sjovt. Og så, ja. Faktisk kan jeg lige oplyse jer om, at det her det er min yndlingsleg. Den er meget sjovt. Og nu er vi så nået til tip nummer 7. Ja, vi er nu nået til tip nummer 7. Og det man kan, det er, at man får mor til at strikke dejlige halserklæder til en. Ej, interessant. Ja, det er meget flot. Fedt. Og så kan man så finde... Skal det være lille? Ja. Ja. Ellers så duer det ikke. så kan man så binde den her på alle mulige måder. Ja. Faktisk har jeg fundet ud af, at man kan gøre sådan her. Okay. Så har jeg fundet ud af, at man kan binde den ud igen. Nej, vildt. Ej, det er fedt det der, altså. Og ved hvad, så kan man også gøre sådan her. Og på den måde, ved hvad, så kan man kan også, man kan, hvis nu for eksempel, at, hvad skal vi sige, der er en, jeg meget gerne vil lege med. men den person har ikke lige tid. Det kunne for eksempel være mor, der sidder inde og arbejder ved computer. Ja, ej, det kunne godt være, ja. Tager man sådan her. Det synes jeg også. Så leger vi lige, at den her coladåse, det er mor. Ja, okay. Så kommer man bare sådan her. Så trækker man bare. Hvad nu hvis ens mor ikke er lige så lille som en coladåse? Større Det er hun bare ikke. Nej, det er hun ikke. Jamen, det kan jeg godt se. En mor, hun er for det meste på størrelse med en coladåse. Ja. Ellers så tror jeg ikke, det går. Så må du kede dig. Desværre. Ja, nu er vi nået til tip nummer 8. Til det skal man bruge en kæmpe pose med røde, store, saftige, meget lækre æbler. Man tager æblerne en for en, og så kaster man den ud af vinduet. Nej. Så hjælper det at kaste store gange nu. Ej, det synes jeg ikke, vi skal gøre. Klap den hen. Så tror du ikke, det er lidt
farligt, hvis nu kommer en bil kørende ved siden af? Ej, det er bare sjovt. Ej, ved du hvad? Det tror jeg ikke lige. Ej, jeg tror, vi dropper det. Altså, den der vinduesknapsting, den er simpelthen slået fra. Så vi kan ikke lave det. Det er meget, meget ærgerligt. Men så må vi bare håbe, at du har det i din bil. Ja. Nu er vi så nået til tip nummer 9, og det er en rigtig, rigtig sjov leg, der hedder Forskræk dig selv. Lad os nu sige, at du sidder og keder dig, og du sidder og stiger ud i luften. Så lige pludselig gør du det, at du siger bøh, ikke? Lad mig lige demonstrere. Jeg sidder og læser den her vildt spændende bog. Okay, det er en lidt farlig leg. Ja. Den er så god. Den er så sjov. Ja. Du skal nok lige have en voksen med, ellers så kan det godt være, at der Eller kommer måske skade. ambulance i nærheden. Ja. Vi er nu nået til det 10. og sidste tip. Og det her, det er en meget, meget spændende leg. Ja. Ej, jeg er spændt. Det er sådan, hvor man kigger ud af vinduet, når man sidder i sin bil, ikke? Så skal man prøve at kigge efter for eksempel en dinosaur. Det kan godt være, at de kommer en gang imellem. Så kigger man ud af vinduet, så prøver man, så skal man tælle, hvor mange dinosaurer man kommer forbi. Der, nej. Der kommer nej. 2 timer senere. Måske. Er der kommet nogle dinosaurer? Man kan også finde på noget andet derhjemme. Eller i bilen. For eksempel en klovnefisk. De kommer. Jeg ved hvad. Jeg tror, det er fint med tip nummer 10. Finder bare selv på noget. Okay. Så hej.